Jeg er Sisse fra Fredeshøj, Jeg er Mette fra Valbeløkke. og vi vil simpelthen i dag vise jer, hvordan man bader og klipper en pudel. Så kom med! Vi bruger den her Fluffy Puppy, som er en mild og sæbefri og sulfatfri shampoo, som går ind og plejer pelsen. Det vil sige, at den går ikke ind og fjerner de naturlige olier, som en hund og en hvalp har i sin pels. Så derfor er det meget nemmere at holde pelsen. Først af vores hund, så bruger vi altid sådan en skridsikker måtte. Sådan en lang pels her, den er svær at få gennemvædet, så det kræver lige lidt ekstra. Nu er hun smurt ind i balsamen, og det må godt lige sidde lidt, så der bruger jeg sådan en fleksibel blød børst. Den rykker ikke i pelsen. Så får vi det lige godt ind. Og det der med, at hun ryster sådan nu, det vil jeg også selv opleve, så det er helt normalt. Så har Molly været i bad. Altså, vi skal til at fyndtørre hende, og der bruger jeg altid den her balsamspray inden. Og den bruger jeg også altid, hvis man børster en hund i tør pels. Man må ikke børste en hund i tør pels. Det skader mere, end det gavner. Så hvis der er lidt knuder, nu er hun så langhåret den her, så der er lidt knuder i hende, så den er med til at løsne dem op. Så hun får bare lige og jeg bruger bare en helt almindelig fyndtørrer på kold luft og så på stille blæs, så hun ikke bliver alt for forskrækket. Så har Molly været i bad, og så går man fra pudel til tibetansk dværghamster. Når man har haft sin hund i bad, sin hvalp i bad, så skal man børste den. Og der er en bestemt børsteteknik og nogle bestemte børster, man skal bruge. Man bruger sådan en karte med sådan nogle metal dutter. De skal ikke være alt for stive, og de skal heller ikke være alt for bløde, og der skal slet ikke være de der dutter på, fordi hvis du køber en karte med dutter på, så går den udenom knuderne, og det er jo den, vi skal finde nu. Så det man gør, det er, at man løfter sådan lidt op i pelsen, og så børster man forsigtigt. Nu er hun jo ikke så gammel, så vi kan ikke bare børste ud af, men man skal kunne se huden. Når man tager aldrig fat i en knude og så klipper, fordi huden den er så tynd. Prøv at se, hvordan den følger med. Når jeg hiver ud, så følger huden med, og du kan så sagtens komme til at klippe det der tynde hud. Så hvis man bruger saksen, så tager man altid kammen ind under filten, og så klipper ovenpå. Ellers så kan man bruge sin filterskære og køre ned igennem, og så få den løsnet. Så er vi kommet til ansigtet, og der gør man egentlig, eller jeg gør, jeg ved ikke hvad det rigtige er at gøre, og sådan gør vi her, og så klipper man egentlig bare lige lidt så ørerne væk, og det er meget, det handler om at nu er hun træt, at børste håret opad. Og så klipper jeg egentlig bare lige på ansigtet. Godt, og så skal vi i gang med den der trimmer. Og det er faktisk en dårlig idé at have sine redskaber til at lægge på bordet. Nu har jeg ikke den der potetrimmer, vi anbefaler, fordi den er røgnet på gulvet så mange gange. Egentlig så skal man have noget at lægge sine redskaber af på. Nu bruger vi lige gulvet der. Nu larmer den, når jeg tænder den, men sådan en hvalp skal jo lære lyden af den, og så vi starter bare med at holde den på hendes krop. Og så det jeg vil, det er, at jeg vil trimme indersiden af ørerne, og der starter jeg altid ude i spidsen. Og så bevæger jeg mig indad. De synes ikke, det er så fedt med den der høje lyd ind ved øregangen. Og så skal vi have trimmet under poterne, og så plejer jeg også at tage op af maven, og så lige bag i. Og det kan man godt gøre hver søndag, så det er den øverste, den der fornemmelse med trimmeren. Jeg ved ikke, om hun har prøvet det før, men nu prøver vi at tænde den og se, hvad hun siger.
Jeg laver egentlig bare sådan en stribe efter. Og så bag. Og det er jo, når man har sådan noget langt pels, så kan der altså godt lige sidde noget høm. Og det er ikke helt vildt lækkert. Når vi skal klippe benene, så er det egentlig samme princip. Vi finder en længde, får børstet op, og så egentlig bare klippe ned, og så hele vejen rundt om benet. Få børstet op i det. Så er vi kommet til effilersaksen. Den er rigtig god til rundt om øjnene. Den laver ikke sådan en clean cut som en almindelig saks. Lidt snusstikken måske. Det må det godt. Så får vi lidt tyndet ud hen over næseryggen. Og igen får ret de der hårtotter op. Og når man så har klippet der hele vejen rundt, som vi snakkede om før, der er stadigvæk de her, kan I se, der er nogle lange totter. Få det børstet op, og så er det her, man kan nørde sin klipning, hvis man er til det. Og så få klippet de der. Det er den måde, man får det helt jævnt på. Og så kan det sagtens være, der er en masse helligdage, men så tager I den jo bare lige op på klippebordet for rettet til. Sådan kan man klippe sin doodle selv.